Mange film fik flere forskellige titler. For eksempel kunne man selv vælge, om man ville kalde en ny Fotorama-film for I bondefangerklør, eller Kæmpebillede fra storstadens dyb, eller Provinskomtessen og den blå drengs operationer. Fotorama præsenterede også publikum for Under Vesterbros glødelamper. Og Biorama kom med København ved nat, med blandt andre Frederik Jensen, Oscar Stripholdt og Carl Alstrup, som beser storbyen. Man reklamerede med, at der i filmen kunne ses originale danse, for eksempel Sugevalsen. Man parodierede scener fra afgrunden så stærkt, at det vakte forargelse. Flere scener blev klippet af censuren. Frøken Emilie Sandum var også med, og hun blev også anvendt af Nordisk Film, for eksempel i Gadeoriginalen. Hun var ung, smuk og dumdristig. Hos det skandinavisk-russiske handelshus, som også var filmproducent, gjorde man flittig brug af Emilie Sandum. Hun var specialist i farlige luftakrobatikscener og endte ulykkeligt sine dage under et faldskærmsspring i 1931. I Bryggerens datter 1912 møder vi nye navne. Olaf Føns som skuespiller og Carl Th. Dreyer som forfatter til sit første filmmanuskript. Fotografen Alfred Lind havde forsøgt sig som filmproducent og instruktør på nogle film, for eksempel Den hemmelighedsfulde traktat med den berømte skuespiller Martinus Nielsen. Den sorte drøm var en Fotorama-produktion fra 1911. Man reklamerede med, at det var den eneste film i hele verden, hvor både Asta Nielsen og Valdemar Silander, altså begge Danmarks to store filmberømtheder, var med på én gang. Samme år præsenterede Nordisk Film dem igen sammen i Balletdanserinden. I 1918 anvendte Nordisk Film Asta Nielsen i filmen Mod lyset. Men hermed var det også slut med at se hende i danske film. Resten af de omkring 70 film, hun var med i, kom fra Tyskland, som for alvor gjorde Asta Nielsen, Die Asta, til verdensstjerne, og hendes mand, Urban Gad, til kendt og højagtet filminstruktør.